Rosa og dyrene er en DVD med 9 små pegefilm. Rosa er født og opvokset på landet. Filmene har det til fælles, at de fortæller om Rosas oplevelser med de dyr, hun er vokset op med. Alle filmene er meget forskellige i længde og form. Nogle film er kun med musik. I andre film er Rosa selv fortælleren. Filmene vælges ved at klikke på et af billederne, som for eksempel fasan. Mink var en fasan, der flyttede ind i vores hønsegård. Hans slægt stammede fra Kina, men det er altså mange hundrede år siden, hans forfædre kom til Danmark. Han drak hønsenes vand og spiste deres mad. Han var jo sikkerhed for jægerne i skoven. Han blev frækkere og frækkere. Ikke engang min far var han bange for. Han stillede sig an til hanekamp, og vi slås mod min far. Hvis man så ikke gider se den alligevel, så kan man vælge Svaler. Eller kanin. Hvad er det, du har derovre? Det er en kanin. Hvor er den fra? Jeg fandt den ude i skovvejen i Viby sammen med min mor. Så spurgte vi alle mulige folk, om det var deres kanin, men det var det ikke. Så tog vi den med hjem. Den der kanin? Ja. Den er sød, hva'? Ja. Kan den forliges med din kylling, så? Ja, vil du se? Ja. At den kan komme ud, du er? Ja. Okay. Så kommer vi og se. Ser det ud, som om kaninen er ligeglad? Ja. Du er velkommen til at kigge nærmere på Filmforsyningens hjemmeside. Måske har vi andet, der kunne interessere dig. Godt, lille. Tak for din opmærksomhed.